Kan man selv håndkøbe dem på? Ja. Så du kommer ud af knustal. Optismen. Jeg siger, du kommer ud af knustal. Det der, det er lige sådan lidt en oversigt over, altså sådan en kommunal oversigt. Og nu kommer spørgsmålet. Hvad gør vi for at få forældrene inddraget i den her? Jeg skal vide, hvilken rolle er det, du gerne vil have, de skal have? Jeg tænker, at det, for det første så tænker jeg, at lige så vel som vi nu fortæller lidt om, hvad den handler om her i dag, skolereformen, så tænker vi, det sidder med, altså, jeg synes, vi skal tilbyde forældrene noget information om, hvad den her skolereform er, så de kan se lidt i tv-avisen, så de kan læse lidt i avisen, men om de skal høre fra nogen, der er i skolen, hvad den handler om. Altså, jeg synes behov, altså de der møder, jeg har været til nu her, viser, at der er et behov for det. Ja. Så folk er sådan lidt, hvad fanden er det ude på? Og har vi også hørt det der med den største omvæltning i 100 år, og hvad sker der for vores børn? Og der er en usikkerhed. Ja. Jeg synes da bestemt, at det vil være lige snart. Men en ting er at give et informationsminut, som ved, hvad der sker, og noget andet er at inddrage, altså hvad er det for en rolle, vi ønsker, de skal have. Fordi at der er ligesom forskellige ting i det, og problemet med, eller ikke problem, jeg vil sige, hvis man vælger at inddrage, så skal der også være indflydelse. Og hvis man vælger med information, så tror jeg, man skal gå ned i lavpraksis. Altså, det skal være noget konkret. Hvad betyder det for dit barns skolegang, eller jeres børns skole? Ja, så tager man den der uden mellemregningerne, men hvad sker der konkrete forandringer? Ja. Men altså, man kan jo sige til jer, I er jo forældrerepræsentanter. Altså sådan har jeg tænkt lidt at sige, altså er forældreindflydelsen ikke rigtig godt lagt hos jer? Altså indflydelsen. Mm-hmm. Jo, men du sagde inddragelse. Det kunne være, den kunne have mange aspekter, ikke også? Så det var, hvad formålet kunne være. Jo, men jeg er stadigvæk, det kan jeg ikke svare på, Kasper, for jeg ved ikke helt, hvor vi har indflydelse endnu i den her proces her. Men det finder vi ud af. Det finder vi ud af hen ad vejen, fordi der kommer en del ud til bestyrelsen. Altså, der kommer høring på nogle ting og sådan noget, så hvor vi som bestyrelse skal tage stilling til nogle ting. Men så kunne det være rigtig, altså jeg synes, med netop som det Anders siger med jungletrummerne og sådan ting, de kræver altså et eller andet niveau af information i en proces, hvor man simpelthen afmystificerer, hvad det handler om. Det mener jeg, og så skal blive lidt mere konkret, og måske lander det rigtigt ved at sige, at hvis Dorrit og Lises tilgang til tingene er repræsentativ for lærerstanden, så starter vi sgu da et godt sted. Men, og det ved vi jo, men det synes jeg også kunne være en god måde at samle op på det på, og så sige, at det arbejder vi altså seriøst med. Det Kasper lige har gennemgået nu, jamen det er jo på baggrund af det her forlig og af lovforslaget, og hvis vi sådan går ud fra, at det nok nogenlunde bliver som sådan, så kan det få de og de effekter. Men så længe at vi ikke har hørt, hvordan de, om man så må sige, udvalgsarbejde og lignende begynder at sige, det var ikke det, jeg mente, da vi lavede forligsteksten, eller hvad man nu godt kan, så kan der jo lige pludselig komme en drejning på nogle af de ting, som man måske som forældre er meget nysgerrig efter. Hvad kommer det til at betyde? Altså det synes jeg, vi har set før, især omkring skolelovsændringer. Så det er altså, det er noget med hele tiden at være på forkant, og så næsten være klar til at springe til og invitere til et kæmpe orienteringsmøde, når det er, altså nu, hvor vi næsten har et oplæg A, B, C, D, alt efter hvordan man kan se, det kommer til at gå, ikke? Men det er også det, der lægges op til den 10. oktober. Jeg har lige mig selv, så har jeg Dorrit, og så kan jeg se, at jeg også har eksempel. Det kommer du lige væk. Hvad hedder det? Jeg tænker, fordi princippet en proces, altså en proces at kunne lægge ud på hjemmesiden og sige, at der kommer til at ske sådan og sådan og sådan, og sådan er enormt rart at vide, fordi så ved folk, hvad der sker. Det må bare ikke stå sådan der, fordi der bliver man rigtig træt, ikke? Når man kigger på sådan en der og tænker, hvad? Altså det bliver nødt til at blive fortolket om, eller det bliver nødt til at blive skrevet ned på, hvad er det? Altså, fordi, hvad skal du bruge hvidbogen til, eller den lokale skolerigsdag, og et eller andet, det er suk. Den har sagt, men det vil være rart at få informeret, tror jeg, om den proces, der løber frem med ret og så Dorrit. Nu var I til det dialogmøde. Hvor meget har I indtryk af, at der bliver lagt ud til skolebestyrelserne? Altså for eksempel omkring idrætsskoleprojektet, og hvor meget indflydelse får vi som skolebestyrelse? Det indtryk, jeg har, det kommer an på, hvad man som politiker i børneudvalget
vælger, altså om man vælger at være central eller decentral. Fordi der ligger valg i alt det her, der hedder, skal det ud på skolerne, eller skal det være centralt? Så jeg ved det ikke. Altså jeg kan ikke greje, om politikerne vil sige, det farver vi i Svendborg, eller det ligger vi ud. Ja. Det er det rigtig interessant. Ja. Altså hvor meget af de rammer, hvor stramme de bliver fra kommunal side, ikke? Ja. Fra politisk side. Ja. Det der store møde, for det har jeg faktisk stået sagt til alle forældremøder. Ja. Jeg har været til, at der bliver indkaldt, og at man meget optimistisk set har lejet en halv. Ja. Fordi man forventer, at det her virkelig er noget, der kan trække folk til huset. Ja. Men jeg tænker bare på, at det et informationsmøde? Det er sådan, som jeg hører det. Ja. Altså, men borgermøde på den måde, ja, at man kommer, altså, jeg tror også, der bliver noget diskussion på mødet. Det plejer de jo at være, de der borgermøder. Ja. Vi er valgt som forældre, men når vi sidder i bestyrelsen, så interesserer vi os for andet end vores forældrerolle. Ja. Og derfor så mener jeg, at vores rolle her i skolebestyrelsen er en anden. Altså, som hvis du snakker med andre forældre, når du er til et forældremøde, og der bliver til et spørgsmål, så er det umiddelbare interesse. Selvfølgelig føler man og tænker på lærerne, hvordan og hvad det får betydning for deres arbejdsliv. Fordi jeg selv prøver barnet i deres, så deres primære interesse, det vil være barnet og deres skolegang. Og derfor så skal vinklen på de informationsmøder være på, hvad har vi mulighed for at gøre bedre. Sådan at det bliver positivt i stedet for negativt. Og så at sige, så må I være voksne nok på arbejdspladsen, og det bekymrer jeg mig overhovedet ikke om, for det ved jeg, at det skal nok gå. I kommer til at slås lidt, men I skal nok finde nogle gode løsninger. Det skal forældrene ikke nødvendigvis informeres om, synes jeg. De skal informeres om, hvad det betyder for en bedre skole. Og der tror jeg, Anker har ret i, at det kan nå at blive revet både i nord, syd, øst og vest inden. At man kan også informere for tidligt til dem, så kan folk konkludere efter en time. Jamen, vi ved det jo ikke endnu. Nej, det er rigtigt nok. Men vi vil gerne... Man skal finde det rigtige niveau. Men den 10. er det sådan for alle? Der kunne man jo godt lave den der... Altså, hvis det er information bredt om, hvad det handler om og noget dialog, så kan vi jo godt bare sende indbydelse ud til... Altså lige sende en indbydelse ud til alle forældre om at komme ned i SG-handlen eller hvad. Nu står der altså en dagsorden, vi skal have en pause. Så bare sige, at den er startet. Vi kan gerne snakke videre, men den er startet. Vi indfører det nye så småt. Vi har ingen pause.